Kendt et tungt 3-0 nederlag her i Herning. Hvorfor nogle tanker står du med her efter kampen? Ah, det er godt nok tunge tanker. Det er indiskutabelt, hvem der var de bedste silburgenser i dag. Det var dem på tilskuerpladserne, og det skal de have tak for. Men altså, vi var op mod et meget velmotiveret og dygtigt FC Midtjylland, der gjorde det sindssygt svært for os lige fra start af og få den drømmestart, som de håber på. Og ja, kan man sige, i løbet af 25-30 minutter stort set afgørende. Og så, hvordan, nu venter der en vigtig anden semifinal med AaB allerede på torsdag. Hvordan får vi rejst os frem mod det ekstremt vigtige opgør? Jo, men altså, først, det er, vi har alle sammen nu en udfordring i at få lagt den her kamp hurtigst muligt ned. Og meget gerne, når vi stiger ud af bussen her, når vi kører til Silkeborg om ikke så længe. Og så begynder jeg ligesom at kigge fremad, hvor privilegeret vi er i en sæson og en periode, hvor vi har det svært, men altså vi står med en reel mulighed for at komme i pokalfinalen. Og det kommer til at fylde forhåbentlig alt, når vi vågner i morgen tidlig, og vi i fællesskab skal få tankerne der, og hvad det er, vi skal eventuelt lykkes med mod et fint OB-hold, som også er opadgående, men vi har lige spillet to tæt opgør, det håber vi også, og tror vi også på, at det kommer igen.